name is Jan. I do not know him. Så, tror du, det var sjovt for mig derinde? Havde du en fornemmelse af, at om det er super fedt for Nikolaj? Prøv at høre, jeg har ikke hørt dig sige stop. Hvor var du i går aftes? Astrid gik tidlig i seng. Hun havde hovedpine. Så du var ikke hjemme hos Esther Thorup? Nej. Lukas? Lukas, kom, kig lige på mig. Lukas, kom, kig på mig. Lukas, kig på mig. Ja, kom, giv mig hånden. Lukas, kom. Kan du huske, hvad vi har snakket om? At det der, det skal du gøre på dit eget værelse, ikke herinde? Jolly, det går ikke. Hvorfor ikke? Kom. Kom med. Lukas, jeg gør ikke noget. Jeg gør ikke noget. Lukas, jeg gør ikke noget. Kom.